Ja, god aften, Pernille Skipper. Du virker jo meget bekymret over den her sag, men hvad er problemet egentlig, hvis en tjeneste fra en allieret, altså en ven som USA, scanner danske mails og telefonlinjer, for eksempel i jagt på terrorister? Er det ligegyldigt? Altså, det handler om terrorbekæmpelse, siger man i hvert fald. Og det er jo ikke folk, der sådan sidder og lytter på, hvad du og jeg taler om i telefonen. For eksempel, da vi talte sammen i eftermiddag. Det er jo sådan nogle scanningscomputere, så vidt jeg har forstået, der kører for at høre, om folk for eksempel aftaler terrorisme. Men vil du hellere undgå at blive sprængt i stumper og stykker på Nørreport af en selvmordsaktion i dag, end at undgå scanning af dine mails og telefonsamtaler, hvis det nu er det valg, vi har? Så lød det fra Pernille Skipper fra Enhedslisten. Tak skal du have, fordi du var med her hos os.